Goddag og velkommen til Gamerbrus. I dag så er Ja, bare tilfælde. der er en hund derovre. Anden ting på programmet er, i dag er det, vi skal spille Minecraft og Silas. Det er det. Hvad? Kan du godt lide at drukne dig selv? Nej. Det vil jeg gerne. Jeg er til at spise. Der er et picture outpost! Hold kæft, jeg er god til at spot. Warning, det her var ikke planted. Nu tror jeg, at folk bare, vi har plantet det. Nå. Og vi skal streame alt det, vi spiller. Ja, du var over på TP til mig, bro. Hvad? Vi må ikke TP. Ja, for helvede. Så. Forget, når du er her. Du er den der. Så Ja. ser speedrun der. Jeg er sikker på, at du speedrunner. Det ligner mere, at du speed står. På grund af crafter i det. Ej, Er det på grund af, at du ikke gider at brænde kalorier? Nå, hvad siger vi til, at jeg går ned og miner? Ja, så er det, jeg skaffer tools. Pelcher postet. Hvor fanden var den nu lige henne? Over mod POV. Halleluja, det er der! Og jeg finder et sted, vi kan bo. Ja. Det er nok noget af det vigtigste. Ved det, hvordan skal jeg så komme derover, hvis det er, jeg ikke ved, hvor det er? Du kan se dernede. Nå, det er da rigtigt. Så Det er nice, at der er kommet det nye update, hvor man kan se, hvor ens venner er 24/7 inde på Minecraft. Det er nemmere. Jeg ved en måde, hvor du ikke ved, hvor jeg er. Det er nemmere at stå ude foran ens ven, du bare kigge på en spil Minecraft. Ali? Jeg tror ikke, det der... Ali? Pillage Pillager Outpost. Jeg tror ikke, det der er normalt. Pillager Outpost. Village? Så det er lige derovre. Porten. Så det er lige derovre, villagen er. Okay. Cirka. Jeg er ikke sikker på. Ja, jeg går over mod Village. Den er, at jeg kommer op. Godt spørgsmål. Oh, damn! Jeg må bare klatre. Gud, jeg har glemt, der var pillagers. Nu lige jeg skal være parkour pro her. Så der var Pillagers, men du må ikke dræbe ham der med flag på grund så kommer der raid. Ja, ham der med flaget, der skulle lige der. Ja. Kom nu. Nu hopper. Gud, jeg ved du, jeg er her. Det her må ikke være sådan her. Wow. Det må ikke dø så. Gudskelov, der blev beholdt lærer på. Nå, jeg har... Fik jeg ikke andet? Jeg tror snart, jeg quitter Minecraft. Det gør jeg sgu. Det gør jeg. You know, I'm done. Silas, når du bøvser, så lyder det som om du nyser og hoster på samme tid og griner. Kan I høre det? Kan I høre det, folks? Og Silas kan jo godt lige vente på mig. Jeg vil altså også godt til villagen. Du skal ikke tage alt diamondsne, der er der. Jeg kan se, at du bevæger dig noget på den der lille bit dims. Altså, så står du stille for helvede. Oh shit, jeg er ikke... Jeg har professionel med. Nå, men nu hvor vi er her, så kan vi jo også godt fortælle lidt information om vores kanal, kan vi ikke? Ja. Nu er så... Jeg vil dø af sult. Mit navn er Olli, eller Ol for short. Endnu shortere Olli. Og så har vi min kollega Sil, som der er baggrundskarakteren. Hvad? Baggrund? Og han er ikke baggrundskarakteren. Der er en fed ko. Ikke noget alligevel. Vældig lidt, Silas. Vi var enige om, at outpostet var derovre, Silas, ikke? Jeg har lige fundet et mere village. Hvis du sagde, at villagen var der. Nej, jeg er ved den der village, ikke? Ja. Og der er en mere village derovre. Okay. Og det er også der, hvor Pillager er oppostet. Vent lige på mig, Silas. Kan du se en blacksmith?
Skal vi sige, jeg looter den her, og så... Så lutter jeg også den anden. Ja, den er derovre. Så skal vi tage den store omvej. Og så der en ground med en trail. Jeg bliver aldrig slået af dem, så bare rolig. Okay, den var lidt... En vaffelhest! Der er en vaffelhest! Den Hey, har- vaffel! Den har jeg her. Nej, men det er en hest. Øj, hvor er den nuttet at sige hej til. Se, jeg klapper en ged. En ged. Åh. Halleluja. Nå, den hest kommer ikke op igen. I hvert fald ikke i leve. Nu skal jeg lige lege mega sej her. Easy. Nå, Silas. Eller Sil, ja. For kort til den navn. Skal vi fortælle lidt om fremtidige serier, vi vil lave? Altså, det har jo... Nå? Det er jo vores Minecraft-serie, så hvorfor fortæller vi ikke om vores andre serier, vi planlægger at lave til fremtiden? Du skal selv tage en ting. Ja. Så skal vi? Okay, så vi planlægger på at lave en serie, som der er, at der var min idé. Jeg er en kæmpe stor togfan, så derfor vil jeg lave Det kan jeg ikke huske. en serie, der hedder Malcolm and Friends. Nå, ja. Ja. Og så kommer vi til at lave en Piggy-serie. Nu hvor vi, Og en også, Bloxburg-serie. nu hvor vi taler om en gris. Ja, Bloxburg-serie og MM2-serie. Kom her, Hugo 2. Jeg hader alle de her blade. Selv da det var, at du sagde Village, men du så New York City. På grund af, at jeg kan virkelig ikke finde den helt herovre i Danmark. Den joke var ikke sjov. Det var den ikke. Nå, hvor er Villagen, Silas? Jeg kan Over ikke se det der bjerg, sådan. Ja, skråt over det der bjerg. Nå, det lyder da nemt nok. Jeg tror bare, jeg går udenom den. Jeg går ikke at klatre den. Du brændte ihjel. Øj, det er pinligt for dig. I dag... Der var en anden golden, bror. Silas, det... Og så satte jeg ild i mig selv. Silas, det er endnu pinligere. Ja. Det er endnu pinligere. Hør, det er vores første dag på Gamer Bros, ikke? Du skulle afsted. Ja, men... Ah, I loyalty. Ikke? jeg brændte mig selv, på grund af, at jeg prøvede at få noget kogt mad af. Virkelig. Hvad, da det var, da du prøvede at få det mad, Silas, var det så, at du gik ind i ovnen, eller hvad? Oliver, jeg bruger en lighter. Jeg har en til en stil. Så klatrede jeg anyway. Og det er derovre, det er holy fuck, jeg er uheldig. Vel, man må ikke bande, når det er 4-årige, der ser med på. Nå. Ja, vi kommer til at sætte et eller andet sådan lyd, når det er et screen glitcher. Ja, nemlig. Seriøst, vi kan stadig høre os, hvis det er, at du gør det der. Der er en rune portal. Jeg har allerede opsat 2, 3 ved sådan her. Wow. Sejt nok. Og gudskelov, jeg har en hunger mere, sådan at jeg kan komme over til Village med Rune Portal. Vældig.
Jeg laver bare lige nogle screen settings. Hvis der er nogle hæle, så smadrer den mig. Ja. Hvorfor bruger jeg ikke den her? Den gør det ikke helt for mig, det her. Men gør det bedre. Eller det kan du gøre på hæbels, der er det klogt at bruge den. Hvad er det, du prøver? Løb for livet. Det er hele vejen derovre stadig. Og lige jeg tror, jeg har fundet det sted. Måske. Jeg kan godt lide bruge noget med flere træer. Der er en zombie. Kan du finde en seng? Så sov i den. 4 jern! Hvis du kan finde en Jeg har seng, ikke brug så for sov i den. roser. Du kan jo godt slå den ud. Det tror jeg ikke, jeg lige skal. Go to hell with this. Kan du ikke bare lige så godt bare gå i seng? Ja. Sådan. Kan du lige det der, bro? Når det ser ud til, at der ikke er en skid i den her village. Den der skær er med det gerne nok. Løb for livet. Nej, jeg fik den ikke. Go to hell. Ja. Fuck, jeg har ikke flere blocks. Silas, jeg vil råde dig til, at du går væk fra hvad end det er, hvad fanden der sker over hos dig. Nå, virkelig?